Sagde man godt bo. Kom så. Hvad med Camilla? Kan vi have ryster, så jeg kan næsten ikke engang holde den her stille. Men hun giver sig ikke. Tror du, hun giver sig? Altså, hun kører tilbage til en igen. Der kommer bilen lige i starten af med. Jeg har jo tid til vente. Det er kun en lille ting på den der også. Hvor er jeg til den der? Jeg tog den lille her. For at være sikker, fordi jeg kan skifte der. Når vi når ned til bilen, der skal jeg have nogle nødder og rosiner og noget cola, og jeg ryster fuldstændig over hende. Jeg ved det ikke. Jeg filmer, så kan vi kan bare klippe det ud, der ikke er med, hvis det er. Så det er bare ærgerligt at misse, hvis det er. Ja, hun kommer nu. Kom så, Camilla. Stærk, det er godt kørt. Kom så. Kom så, Mils. Kæmpe. Sæt mig godt kørt. Mille! Kom så! Kom nu! Godt, Mille! Kæmpe, kæmpe! Og stor smil på os, det er bare imponerende. Sæt mig godt kørt. Det er imponerende. Super godt. Jeg kan se den misse i starten. Kørte du tilbage i toen igen? Ja.